el pelo fa. Es mega. Jeg elsker dig, mor. Velkommen til den her YouTube-kanal. Husk at abonnere. Det kan hjælpe os rigtig meget, og det er gratis. Og jeg skal lave tomatsuppe i morgen sammen med Ida. Ja, på skolen. Jeg laver lavskole. Og så har jeg påskeferie. Ja, I har påskeferie. Ja! Så må vi være længe op. Ja. Skal vi ikke tidligt sammen? Nej. Eller tidligt. Så længe. Ja. Så vi har påskeferie sammen med far og Torsten. Ja, mor skal desværre på arbejde. Det er at være hjemme igen, så skal man på arbejde. Nej. Nej, ikke i weekenden. Jeg er fri i weekenden. Kan vi så få røret ikke, mor? Ja. Det smiler til dig, mor. Lav, jeg elsker dig, mor. Lav, siger dig i går. Laura, kan du også spille på video? Nej. Gå ud. Fiser. Jeg skal læse en bog i aften. Nej, det er Laura på. Laura, kan du kysse mig og sige, at du elsker mig? Hun er optaget. Og Men god påske til jer, der holder derude. Ja! Påske! Og husk at abonnere. Det kan hjælpe os rigtig meget. Og det er gratis. Hvad skal jeg sige i morgen til 10? Ja. Ja, nej.